Good afternoon. It doesn't feel like winter at the moment. I think for most of us it certainly will by the end of the week. At the moment, high pressure is keeping the conditions fairly benign. It's very grey though under that high pressure. These weather fronts though herald the change later today. This is how it looks cloud-wise at the moment. You can see we're limited on sunshine, so if you are seeing the sunshine, you're one of the lucky few. For example, this lovely Weather Watcher shot came in from Northamptonshire a little earlier, but it's grey out there still. We've got some mist and some hill fog around through the Thames Valley, across the Salisbury Plain, up through parts of the Midlands. We had freezing fog in the Vale of York this morning. Relatively speaking, it's mild, but for most of us it'll just be a drying. Der Dienstag startet deutlich kühler als die letzten Tage. In den Mittagsstunden ziehen dann die ersten Gewitter von Westen auf. Blitz und Donner werden in den westlichen und nordwestlichen Teilen Deutschlands erwartet. Der Deutsche Wetterdienst hat eine Unwetterwarnung für Teile in Rheinland-Pfalz und Nordrhein-Westfalen der Stufe 2 ausgerufen. Vor allem ist die Region um Aachen betroffen. Niederschlag wird vor allem in Niedersachsen erwartet. Laut den Wetterprognosen ist hier ab 18 Uhr mit starkem Regen zu rechnen. Trotz des angekündigten Regens werden in einigen Teilen Deutschlands Temperaturen von bis zu 30 Grad erwartet, beispielsweise in Freiburg oder Leipzig. In den Osten und Süden kommen die Unwetter in den späten Abendsstunden oder in der Nacht. Am Mittwoch zieht het... Goedendag, het is vandaag de eerste dag van de meteorologische zomer en we krijgen van alles wat. Regen- en onweersbuien, mist vanochtend en daarbij wel weer die redelijke temperaturen van zo'n 22 graden. Nou, de meeste buien die trekken vooral over het binnenland. Ze komen vanuit Duitsland, de wisselvalligheid en de onstabiele vochtige lucht. Ja, die krijgen we steeds vanuit Duitsland aangevoerd en dat betekent dat met name het zuidoosten-oosten van Nederland ook de komende dagen steeds de meeste buien heeft. En richting zee daar is het wat vaker droog. Nou, die tweedeling zien we vandaag ook wel. Landinwaarts de meeste kans op een regen- of onweersbui. Vooral Limburg lijkt vandaag aardig wat neerslag te gaan. Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Dit was weer eens vanoggend 'n koel oggend met mis langs die Weskus, oor Kaapstad en die Suidkus, maar die res van Suid-Afrika was mooi weer en warm. Ons kan vanaand al klaar weer daai mis verwag. Dit sal tot môreoggend wees langs die Weskus en die Suidkus. En dan sal die temperature daal met meer as 5 grade in die suidelike dele van Suid-Afrika. Dit is soos 'n koufront ooswaarts beweeg. Die ligte reën sal heel moontlik in die oggend wees oor Kaapstad en die Suidkus, dan teen die middagse kant in die Oos-Kaap en teen laatmiddag in KwaZulu-Natal. Suid-Afrikaanse weerdiens waak teen ewige donderbuie en dit is in die oostelike dele van die Oos-Kaap. Ja, vi har en stor löpardag framför oss. Efter en regnig och senare också molnig kväll så kommer ett nytt regnväder dra upp under småtimmarna natten till lördag. Det kommer alltså vara regnigt tidigt på morgonen redan och temperaturen vid 5-tiden kommer ligga strax under 10 grader och sen framåt 7-8-tiden så stiger det sen upp mot omkring 10-11 grader och bara svaga vindar. Men det drar undan ganska snabbt sen under morgontimmarna här så att det blir uppehållsväder och mitt på dagen så kommer solen titta fram också med början i sydväst. Så att... Velkommen til vejret, som i dag byder på mere tørt vejr, flere solskinstimer, men det bliver altså en rigtig kold fornøjelse. Skyer er der altså over store dele af Danmark på nuværende tidspunkt, men der ligger også noget opklaring, som gerne vil ind over landet her i formiddags- og eftermiddagstimerne. Og så er der fortsat sne i luften, specielt i den nordlige og i den østlige del af landet, men det vil i løbet af formiddagstimerne altså presse sig længere østover og betyder, at vi altså primært får en skyde- og tør dag, jo længere ud på dagen vi kommer. Temperaturerne ligger langt under frysepunktet. Lige nu er vi nede at vende omkring minus 10 grader i det nordjyske. Hei, da var vi på plass igjen vi, og skal se litt på hvordan været blir i morgen her til lands. Og på Svalbard får vi overskyet oppholdsvær. I Finnmark kan det komme inn noen regnbyger, men det er hovedsakelig i indre strøk. Troms får en fin start på fredagen, men etter hvert skyer det til ifra sør, og om ettermiddagen vil det nok begynne å regne litt også. I Nordland får vi en del vind langs kysten. I nord opp i sørøstlig liten kuling, ellers sørlig frisk bris. Det kommer til å komme noen regnbyger, men på Helgeland blir det oppholdsvær fra om ettermiddagen av. Trøndelag og Møre og Romsdal får perioder, får noe. Komið sæl, við lítum hér örstutt á veðurhorfur til morguns en það stefnir í suðvestlæga eða vestlæga átt með rigningu allt land. Verður þó súld hér vestanverðan hlutan
og gæti stytt upp tíma hér fyrir norðaustan og jafnvel sest til sólar en þó verður rigning meginhlutana deginum þar. Þrátt fyrir vætutíð þá stefnir í skaplegasta veður, hægan vind og þó nokkuð hlýtt víðast hvar og gæti hitinn farið víða hér fyrir austan og norðaustan yfir 20 stigin. Það stefnir þó ekki að nýtt landshitamet sem sett var í síðustu viku, 32,2 stig í Húsafelli, að það